Godmorgen YouTube, og velkommen til den danske brumbasse Brians kanal. Brian, det er mig. Vi har i dag uge 30. Det kan for nogle mennesker betyde, at det er midt i deres ferie, det er uge nummer 2, de har rykket hul på. For andre mennesker betyder det, at der sker noget voldsomt op i Hjørring. Det skete der nemlig også sidste år. Jeg tror også, det har været der før det. Og jeg har vist nok ladet mig fortælle, at faktisk startede op i Hirtshals. Og hvad er det, jeg snakker om? Det er Danacup. Jeg skal op og køre bus op ved Danacup igen i år. Yeah! I en hel uge. Og efter den her uge, så har jeg ferie. 2 uger. Gardosh. Fed. Det er dobbelt like inde på facen. Hvis nogen skulle være i tvivl. Jeg skal møde om 24 minutter. Så lad os rulle. Hey YouTube, velkommen til. Vi har været oppe i år, så vi har hentet en bus, og jeg er mødt ind kl. 9.30 ungefær. Der var godt, der nogen, der brugte sig lidt. Den skulle nok hedde, tror jeg var 9.27. Vi er på vej op til Hjørring, Danacup, som sejrer tidligere år. Jeg lige har fået at vide, det er faktisk, at alt i alt, så kommer der 17.000 mennesker til Danacup. 17.000! Og vi står kun for 1.500 af de mennesker, og dem var vi... Der var nogle flok chauffører derude og køre med dem her i går. De bragte dem fra færgen ud til de forskellige steder, hvor de skal ligge og sove overnat. Det synes jeg er lidt vildt. 1.500, og der kommer 17.000 op. Hjørring vælter jo fuldstændig mennesker. Det er jo sort, det er jo mylder, og det er ud over det hele. Men vi er på vej op mod Hjørring. Vi er på 1.39 lige pt. Rammer nok snart den afkørsel, vi skal af på. Så jeg virer. Forsøgte sådan til at tage en lille powernap, fordi jeg kom jo lidt sent i seng. Der var igen noget redigering, der lige skulle ordnes. Sådan er det jo. Sådan, nu skal I bare se her. Jeg har fået det her nye køretøj. Det har kørt 200.600. Det er 200.600 km. Og i vores verden, så er det altså ikke særlig meget. Sådan en skulle gerne løbe 1 milliard. Helt crazy tal. Nu skal vi se, hvordan den ser ud udenpå. Først og fremmest kommer vi lige udenfor her. Super. Det her, det er bussen, jeg skulle køre med den her gang. Sidste gang, der var det sjovt nok den, der holder lige herovre ved siden af. Det er faktisk lidt hyggeligt. Det er sådan ligesom, man lærer hinanden at kende, ikke også? Så det er den bus, jeg kørte med sidste år. Fyren, han ligger og sover over i den der. Han ligger faktisk lige deroppe i vinduet. Så kan vi se lige der, ligger han. Og så skal I se, mange af de her busser er faktisk vores. Jeg tror, vi er rigtig mange hobby i år. Det er faktisk helt åndssvagt. Men sådan en blå en her, spritny en type, det er faktisk den, jeg kører i. Den er bare luksus. Den har bare ikke noget optræk, men den er luksus. Den er rigtig fed. Ja, man skal være lidt til busser for at synes, det her er skægt, ikke også? Men tada! Det er ligesom mit arbejde. Og jeg kan godt lide det. Og så er jeg kommet herop for at køre lidt. Og jeg kan godt lide mit arbejde, og derfor så sidder jeg lige nu herinde og nærstuderer nogle papirer, fordi jeg gerne vil være god til mit arbejde. Så når jeg er ude og have folk ombord i bussen, så skal jeg ikke sidde og studere kort og alt muligt andet. Så jeg har lige haft fat i telefonen for at finde ud af, hvor adressen er henne. Og så har jeg siddet og nærstuderet, hvordan vi kommer rundt her. Jeg ved det godt, fordi vi var her sidste år. Men det er altid ret lige at være sikker på at se, om der er noget, der er blevet forandret siden sidste år. Og så har jeg fundet ud af mit ruteskema også. Ja, altså, det er bare fedt. Lige at være forberedt. Jeg kan godt lide forberedelse. Jeg kan godt lide at være forberedt så meget som overhovedet muligt, så jeg ikke behøver at stille så mange fjollede spørgsmål. Men jeg kom ind i bussen. Vi kan da lige tage sådan en swipe ind. Skal vi prøve at se, om vi kan gøre det? Yeah. Det var så første dag, jeg kørte fra Aarhus til Hjørring, fra Hjørring til Hirtshals, fra Hirtshals til Hjørring igen. Og så har jeg bare kørt frem og tilbage mellem Hjørring og Sindal. Og det er sådan set det, jeg lavede hele dagen. Der er alligevel gået nogle timer, jeg har haft 10 minutters pause hver sted, og så er jeg sgu afsted igen. Her, inden jeg slutter på aller førsteste dag. Jeg smutter igen. Og så skal vi lige se, hvordan ser lyset ud. Ikke så godt. For meget ISO. Vi tæller lidt ISO af. ISO ned. Og så giver vi lige en nøk på den her.
Nej, ikke på den der. På den der. Der får lige sådan lidt, får lige lidt darkness der. Yes. Og vi har autofokus på, ikke også? Vi har den på 16. Yes, godt. Og så skal vi have noget ISO på og noget andet af, så vi tager lige en pause. Håndholdt, håndfri. Det gør vi lige. Vi prøver lige at se, hvor godt det går. Det bliver fedt. Over til Jørgen. Og det var fra. Det er sådan set bare lige det, jeg vil sige. Ja, den har godt nok lidt problemer med face tracking lige i øjeblikket, men der er også lidt mørkt herinde, så det kan være derfor. Så jeg tror, det var første dag. 3-5 minutter maksimus var det, hvad det kunne blive til, men sådan det jo. Vi kan ikke alle sammen få 20 minutter. Halv time. Så.